Hej. Jeg tænkte, jeg ville give jer sådan et lille blik ned i min helmer. Og jeg var faktisk ved at tage livet af den, da jeg kørte den herud i gangen. Sidder ud i gangen. Står en sko. Fordi man kan åbenbart ikke hive op i den øverste skuffes håndtag. Jeg tror endda, det er blevet lidt skævt. ja. Men jeg tænkte, jeg ville vise jer indholdet lidt nærmere. Det har jeg gjort et par gange, men sådan fuldt den her gang. Så lad os prøve det. Den nederste skuffe, der har jeg lidt håndcremer og neglehjul. Nogle brugt til, måske ikke huske, jeg lavede nogle prøver på de her krakelerlakke fra Depend. Det er så det her. Så har jeg lidt der tilbage stadigvæk. Og så har jeg en neglecreme. Eller ikke en neglecreme, håndcreme. Som jeg synes er rigtig, rigtig god. Den har jeg brugt i lang tid. Den giver god fugt til hænderne. Og ja, jeg har i hvert fald ikke noget dårligt at sige om den. Så har jeg alle mine tomme Chanel, Dior, MAC, Ile Maske, æsker. Jeg kan ikke få mig til at smide dem ud. Jeg ved ikke lige hvorfor, men kan være, jeg har en eller anden idé om, at jeg skal måske skal sælge det igen en dag, og så kan det jo være, at personen godt vil have æsken med i hvert fald. Det kan jo være derfor, jeg gemmer den. Men som sagt, det er bare et gæt. Så ja. Det var så den nederste skuffe. Den næste skuffe, vi kan se, jeg tager dem fra den, på bunden af og går opad. Der har jeg først nogle tomme flasker, jeg købte på eBay for lang tid siden, fordi jeg havde en eller anden idé om, jeg skulle prøve at lave nogle crankings. Det har jeg ikke fået gjort så meget ved endnu. Det er et meget stort projekt, som jeg ikke rigtig ved, om jeg tør kaste mig ud i. Her i den her, der har jeg alle mulige forskellige mærker. Det er sådan billige mærker, dem som man kan købe i H&M, Føtex, ja, det er måske ikke lige nogen, man køber Føtex dem her, men og så en masse, som jeg også har byttet mig til og har fået med i neglelak swaps med forskellige rundt omkring på jorden efterhånden. Det er sådan lidt forskelligt, hvad jeg har her. Jeg ved ikke, om den kan fokusere. Nej, det kan den ikke. Nå. Det der er lidt forskelligt hernede. Nogle har været vist på bloggen, andre har ikke. Det her det er faktisk en af de aller første, tror jeg, som jeg købte. Den er skilt lidt, kan man se. Og det er heller ikke. Jeg siger, det er heller ikke et mærke, som jeg måske er synderligt imponeret af. Så har jeg Graffiti Nail Top, som også er sådan en krakelerlak, som jeg vandt i en giveaway over hos Catherine. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler hendes navn. Katrine, tror jeg, hendes blog hedder, men hendes navn er Katrine. Katrine, tror jeg, ja. Den har jeg i hvert fald haft på et par gange. Så er der lidt mere skilt neglelak, neon. Den ser faktisk rigtig mærkelig ud med det her. Lige til at den ikke kan fokusere. Men det er så også min telefon, jeg sidder med. Så. Nå, der var det der værd. Det var så skuffe nummer to. Du må jo sige noget. Hvis I ser en eller anden farve, som ser lidt spændende ud, så må I jo sige til, at I gerne vil se den. Så ja, det var så, hvad der gemte sig bag skuffe nummer to. Skuffe nummer tre. Der er den rigtig hurtige, kan se i højre hjørne, har vi Barry M. Oppe i højre hjørne, der har vi Gosh. Lige efter der til venstre, så er der nogle Rescue Beauty Lounge. Og til venstre har vi lidt blandet Inglot, Soya. Og så er der lidt Color Club. Og i bunden her til venstre, der har vi en hel masse skilte nubarn lakke. Fordi hvis der er noget nubarlakke, de gør, så er det skille. Det kan man også tydeligt se her jo. Og en af de rigtig tydelige,
Den her. Dejlig lak. Så er der nogen, der ikke er så slemme igen. Men nu bare synes jeg virkelig, at mærke, som er rigtig slem til at netop skille. Ikke fordi det gør så meget, fordi man kan altid bruge en nylaks for tynder til at, og hvis man vil have det på igen. Men det ser jo ikke særlig pænt ud i hvert fald. Så har jeg også lidt Nilens jord. Dem har jeg også haft vist et par gange. Den her har jeg forvist ganske for nylig. Og så har jeg de flotte rimmellakke. Og Rescue Beauty Lounge, som det hedder. Den er så skilt lidt, kan man se her. Det er den meget flotte farve, som neglebloggeren Scrangy har lavet, og den hedder også. Skal vi se, om vi kan fokusere her. Nej, det kan vi ikke. Der står Scrangy i hvert fald, og det er hende, der har lavet den. Og så har vi jo alle mine yndlings barium lakke. De er også sådan nogle gode. Nogle er bedre til at skille end andre. De her, de er ikke så slemme igen. Dem har jeg også en rimelig stor samling af. Det er et yndlingsmærke, fordi det er utrolig billigt, og man får meget lak for pengene. Så ja. Og endnu en rimmel, der er skilt. Eller også er den bare brugt. Ja, det er jo overraskende nok. Eller, og den er også lidt skilt, den her. Nå. Og her har vi, den har jeg også lige vist for ganske, ganske nylig. Så er der dejligt været jo. I ved jo efterhånden, hvad jeg har og hvad jeg ikke har, skulle jeg til at sige. Og så har jeg jo hamstret. Giv det, om jeg kan finde den. Ja, holographic, den har jeg hele 3 af. Jeg ved jo ikke undgå at løbe tør for den. Det kan jo også være, at jeg giver en enkelt væk på et eller andet tidspunkt. Den har jeg vundet rigtig for nylig hos over hos Vettelicious. Vette, hun holdt en giveaway, som jeg så vandt. Det var jo meget lækkert. Det var så den tredje skuffe. Ja. I siger selvfølgelig bare til, hvis der er nogen, I ser tættere på. Så skal jeg nok enten henvise til en side, hvor jeg har haft vist den, eller skal jeg nok få sat den på listen over lak, jeg skal vise. Så er vi kommet til skuffe nummer 4. Der er for det skarpe øje en masse China Glaze og OPI og NFUO. De her lækre holografiske lakke med den meget flotte flaskeform. Eller som min kæreste, han sagde det. Åh, patter. Ja, det skal komme så meget nærmere ind på. Men de er jo flotte. Det kan man ikke komme ud med. Der er en af deres flakies, som de hedder. Ja, en til. Jeg tror stort set, jeg har vist dem alle sammen på et eller andet tidspunkt, fordi det, den er skilt. Herligt. Ja. Der er altså en fra OPI's Designer Series. Også en lækker holografisk lak. Jeg tror næsten, jeg har vist dem alle sammen, fordi de er jo... Den er også skilt. Ja, jeg tror som sagt, jeg har vist dem alle sammen, fordi de er jo virkelig flotte. Det er ikke nogen, man bare lige sådan springer over. Så... Det her, det var en af mine første OPI-lakke. Den hedder Bob Bath. Det er sådan en rimelig nude farve. Og den her, den har også været brugt rigtig meget. Der er ja, kun halvdelen tilbage cirka. Den hedder Passion. Det kan man ikke lige se, men en af de fornyelige tilføjet til samlingen. OPI Megawatts, tror jeg den hed. Ja, Megawatts. Så er der denne her. Den hedder Catch Me In Your Net. Den vandt jeg i en giveaway over hos
Evil Angel, som har en negleblok også. Og faktisk sit eget kosmetikfirma, hvor hun laver øjenskygger og alt muligt makeup. Ja. Det er også en af de første. Den er også ikke specielt meget brugt, men den er jo pæn. Så har vi herovre China Glaze. Det her, det var også en af de første China Glaze, jeg fik. Den er også skilt lidt. Man kan stadig bruge som sådan. Og så af en eller anden grund, så har jeg tre næsten ens, næsten ens grønne China Glaze. Ingen idé om, hvorfor jeg har købt så mange ens. Men ja. Ja, her der har vi jo så fra deres Oh My God Collection, der hedder TTYL, Talk To You Later. Deres, det er ikke lige fra deres Oh My God Collection, men det er fra deres, hvad var det fra den helt anden julekollektion. Det er jo sådan noget sølv, halløj. Så det jeg tror den var fra sidste år. Den er også fra deres Oh My God Collection, den hedder QT. Det kan jeg sgu ikke huske forstå for. Og så er der jo den, der gav navnet til kollektionen. Oh My God. OMG. Det kan man ikke se. Og så har jeg for nyligt fået... Nej, det var ikke den. Hvor er den? Det var heller ikke den. Der. Nej. Nå, det ved jeg sgu ikke, hvor den er henne. Nej, det ved jeg sgu ikke. Den, jeg fik i hvert fald fra deres Turn Collection. En af dem. Der. Techno Teal, der var den. Mest på grund af navnet, fordi den er ikke synderligt holografisk, faktisk, som mange folk havde forventet. Så men den er egentlig fin nok. Den er rigtig flot. Jeg skal lige have prøvet lidt mere, tror jeg. Jeg er ikke så god til at gå med lakke i længere tid, fordi jeg tager dem jo egentlig så snart, jeg har prøvet dem, fordi jeg skal prøve nogle flere. Så. Nå, det var skuffe nummer 3. Så er vi ved noget skuffe nummer 2, er vi nået til. Der er Chanel'erne. I højre hjørne, Elfab i højre hjørne, Orlis, så er der nogle Catherine Arley, tror jeg hedder, er det ikke? Jo, Catherine Arley, nogle Hot Topic lakke, Del Sol, som skifter farve i solen, dem har jeg faktisk ikke fået prøvet endnu, pinligt, Max, lidt forskelligt der, og så Essis, hvor jeg så kan finde, hvis jeg kan finde den hurtigt. Nej, det kan jeg ikke. Filer den. Det jeg ville have vist, hvis jeg havde kunne finde den, det var den første lak, jeg fik fra Essie, som... Jo, der var den. Baby Cakes, fordi jeg så den i... en af de her beauty gurus inde på YouTubes hjemmeside, eller videoer, at hun havde den her på. Og jeg synes simpelthen, det her skær, man kan se her. Håber I ser det i hvert fald. At den har det, det var simpelthen så flot, så den måtte jeg have, så det gik ikke så lang tid. Så den her, det var den, der startede det hele faktisk. Det er jo frygteligt at tænke på, hvad det har kostet efterhånden. Nå, så er der den for nylig indkøbte Aloha for Dior's sommerkollektion her i år. Fortrydeligt, at jeg ikke også købte den lyserøde, men det kan man altid nu. Er det Orly-lakkerne? Jeg elsker Orly, det er simpelthen virkelig godt, godt mærke. Så dem har jeg også en god del af. Der er 6 af dem, jeg har fået fra et eller andet amerikansk PR-bureau, som sendte dem ud til en hel masse negleblokker. Så det var jeg jo rimelig glad for. Men jeg har jo denne her, denne her. Og den der. Den der. Og den der. Og den der. Ja. Og ja. Så det er også et mærke, jeg er rimelig glad for. Og så har vi jo
lidt ilamasca, som er for nylig op, eller ikke opfundet, men opdaget mærke fra min tid i hvert fald. Jeg har ikke haft nogen fra dem før, og det har jeg været rigtig glad for. Det er nogle fede farver, de laver. Jeg har det med at købe de samme farver, ser det ud til. Og så er der Chanel. My Precious, skulle jeg sige. Som... Ja. Det er alle dem, der har kostet mig rigtig mange penge. Ja. Så er der alle elflakkerne. Ja, det... Det er billigt, men godt mærke. Det dækker jo fint, og de har mange farver, og skal ikke lige mest spraglede farver, mere sådan nogle traditionelle farver, men ikke desto mindre et mærke, som jeg er glad for. Bum bum. Jeg sidder med min... Det har jeg elffarve på, faktisk, så ikke overraskende. Ja, det var også skuffe nummer 2. Så er vi nået til den øverste skuffe af min helmer. Jeg kan se her. Jeg ser i vores stue der bagved. Ja, så der har jeg lidt af hvert. Der har jeg alle mine Depend Mini'er og behandlingslakken. Det her, det er mine forskellige behandlingslak for Orly, Wound Chip og Nail Defense. Jeg ved ikke, jeg synes ikke rigtigt, at de gør noget specielt godt frem for andet. Det eneste, jeg er rigtig glad og tryg ved, det er Calcium Shield. Den tager jeg altid på under, faktisk. Den bruger jeg som base coat. Jeg ved ikke lige, om det er ment som base coat, men den bruger jeg i hvert fald. Orly's Bonder, der kan man se, der er blevet brugt relativt meget. Ikke fordi jeg synes, den er specielt god faktisk, men jeg tror ikke, jeg havde andet. Og så er der min yndlings topcoat. Delt førsteplads med Sesvich i hvert fald. Den har jeg også, det er nummer 2 flaske, jeg har den her. En for nylig indkøbt topcoat fra OPI. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte den ikke. Og min allerførste indkøbt. Det kan man også se på, hvor lidt der er tilbage. Det var noget af det første, jeg har købt. Jeg tror også, vi går tilbage til det allerførste indlæg på bloggen, så var det faktisk med de her 3 lakke. Og med CND-lakken. Så ja, det er noget halvgammel stads efterhånden. Så har jeg en Sets base. Den hjælper rigtig, rigtig godt på gule negle faktisk, hvis man putter den på. Har lagt mærke til, at den faktisk gør neglen hvid. Det er jo så godt, hvis man har gule negle. Hvad har jeg ellers? Ja, så har jeg lidt flere Depends her. Så har jeg alle de små Essi mini-lakke. Deres Neon-kollektion, der er tilbage i 2009, måske, jeg ved ikke. H&M's Summer Colors. To helt enkelt, ens hvide. Ja. Og lidt blandet mini'er her. Der er en Essence. Det er faktisk behandlinglok fra Essie, der var med i en eller anden af de her mini ting. Flere Depends. Nu ved jeg ikke, hvorfor de kom over der. Depends Cracked Effect. En lille Aiko, sådan så de ud før. Den her, den har jeg aldrig haft åben. Jeg fik den i et swap. Men jeg kan ikke få den åbnet, så det har jeg mere eller mindre opgivet. Så har jeg lidt lipgloss her fra, jeg har købt hos Elf. Jeg tror egentlig, det var meningen, at jeg ville vise dem på bloggen, men jeg tror ikke, jeg kan ikke huske, at jeg har gjort det i hvert fald, så ja. Bum bum. Tough Cookie, det er også en base coat, den har jeg også brugt rimelig meget af. Så i hele taget, så er jeg faktisk mest glad for Orly's, når det kommer til behandlingslakken. På den her lige Essie's First Base Base Coat, den er, ja, den er halv fyldt luft, halv. Den er lidt mere end halvfyldt. Den er i hvert fald god. Det er en del førsteplads, den der. Og Calcium Shield og Base for Sets Base der. Så. Jamen, det var sådan den øverste skuffe. Så har jeg faktisk kun tilbage lige at vise jer min mellemlandestation. Så den finder jeg lige frem. Så,
det er denne her, som jeg har til sådan en pitstop, eller hvad man kan sige. Eller ikke et pitstop, men før jeg får min prøve, det er sådan lidt, så jeg har en idé om, hvad jeg mangler at prøve. Så der ligger en del her, kan I se. Dem her, det er nogen, som min mor havde med hjem til mig fra New York. Jeg havde jo givet hende en lang liste af lak, hun skulle tage lak, eller neglelaksmærker, hun skulle kigge efter. Men de fandt aldrig rigtig nogen andet, end de kom ind i en eller anden mærkelig beauty salon, eller beauty butik, som egentlig faktisk sagde, hun mindede om en af de gamle butikker inde på Istedgade, så de havde lidt af hvert. Så det er sådan lidt no-name NK neglelak. Det står så for Nika K Cosmetic, har jeg fundet ud af. Ja, den kan ikke synge. Så dem skal jeg jo nok vise på et eller andet tidspunkt, når jeg får tid. Så har jeg en hel masse nyindkøbte fra Molders Own. Dem har jeg også puttet billeder af. Endnu en krakulerlak i sort. Dem har jeg et par stykker af døren. Nå, det hun fandt i hvert fald i New York, det var den her årlig. Hun fandt tre årligt. Den her, og så den, jeg faktisk har på her. Den er jo en chip lidt, fordi jeg ikke har været så rar ved den. Og så en, jeg har vist før. Jeg tror faktisk, den er i en af de skuffer her. Den her faktisk, som hun også har med. Så det kan jo være, at jeg giver den væk, når jeg nu har to af dem. Nu må vi se. Så har jeg en hel masse, jeg købte ind for Aiko. Som jeg også skal have prøvet, der har jeg vist jer den der. Så den skal faktisk ned i skuffen. Jeg skal bare lige have fundet et sted til alle de her lakke. Jeg ved ikke lige, hvad for en skuff de skal lande i. Så har jeg denne her, som jeg har brugt som base for at prøve lidt forskellige glimmerlakke, jeg havde. Endnu en Model Zone. En af de nye Oh My Gosh. Der fik jeg købt tre, som jeg aldrig rigtig lige har fået prøvet endnu. Og så har jeg fundet en gammel, en fra et swap frem, fordi jeg havde tænkt mig at vise jer den, men det er jeg ikke kommet så langt med endnu. Vintage Polish, ja, for Elegant Nails. Og så har jeg lige for nylig fået A England i sidste måneds nail mail over fra Sverige. Og jeg får faktisk NFU's næste gang i den pakke for den. Og det her, det var den nylig indkøbte Tarte Deco. Og så har jeg faktisk, det her, det er Chanel's Mimosa. Men jeg har faktisk to af dem. Så det kan altså være, at jeg bliver nødt til at give en af dem væk. Nu må vi se. Men det her, det er så min mellemlandende station. Jeg har også en negleolie fra Herum liggende, eller hvordan er det udtalt, Herum. Den er ved at være lidt gammel. Det er også en, jeg har købt for lang tid siden, men den er rigtig god. Den kan man også se, den er blevet brugt flittigt. Så jamen, det var sådan set, så ligger der sådan en kap dernede. Det var sådan set, hvad jeg havde, eller hvad jeg har. Jeg tror måske, der mangler et par lakke, som jeg måske har i nogle tæsker, eller et eller andet rundt omkring. Det er sådan lidt, jeg har det med at tage nejlagt med mig, og så glemme alt om den, og så ligger de der. Så, jeg håber, I nåede min lille tur her, selvom den var lidt lang. Hvis der er nogen lakke, som I vil se hurtigere end andre, så må jeg lige lave en liste over, hvad jeg skal få flashet før, end alle de andre. Så, det håber jeg, I kunne holde ud. Hvis der er noget, så spørg endelig. Jeg til rådighed mest af min tid. Jeg har faktisk ferie de næste 14 dage, så ja. Der kommer jo forhåbentlig lidt aktivitet på bloggen, så. Og I må meget undskylde, hvis det ryster meget, men det er min telefon, jeg sidder med, så man kan ikke rigtig forvente, at det er helt stille. Og hvis der er nogen, der er blevet syg, så beklager jeg. Så må I se det en dag, I er lidt mere standhaftige. Men tak fordi I kiggede med. Og det var så min Helmer og min mellemlandingsstation.